Vi har jo igennem en periode været på jagt efter overnatningsmuligheder her i Blåvandshuk Idrætscenter. Vores udfordring har jo været at finde noget, der hænger sammen med det, vi har i forvejen. Og da vi egentlig stødte på Annebergs huse, jamen så var vi faktisk lidt i tvivl om, at de der naturhytter, det kunne godt være et godt bud på det her. Det samarbejde, vi har haft med Anneberg, har jo gjort, at vi har været med helt fra starten af. Vi har været med til at sige, hvordan hytterne selvfølgelig skal indrettes, fordi det var jo selvfølgelig vores valg. En anden del i det er jo faktisk, at Anneberg har jo også været med til at sige, hvordan skal den her proces køre. Og jeg har løbende været forbi fabrikationen deroppe og fulgt med indover. Ligesom jeg har haft et tæt samspil med Anneberg og Varde Kommune om at få løst det planmæssige grundlag. Jeg synes virkelig, at det har været en god sparring, der har lagt derfra Annebergs side af. Selve hytterne, jamen det foregik faktisk ved, at da vi skulle til at have dem leveret, så blev der jo støbt nogle dage før, hvor der blev lavet 6 punktfundamenter for hver hytte. Lastbilerne de begyndte at rulle ind lige lidt før kl. 7 en tirsdag morgen, og så begyndte de egentlig at sætte dem på plads med de kraner, de havde til rådighed. Og klokken lidt i 10, der stod de 7 hytter placeret og egentlig klar.